Jonas og Sigurd, vi vinder 4-0 mod Funder. Hvad synes I om kampen? Det er en rodet kamp. Vi spiller egentlig pivringe, men vi vinder 4-0. Ja. Ja, det gør vi. Det var lidt rodet i starten. I første halvleg spillede ikke så godt. Og så i anden halvleg får deres målmand et rødt kort, som gør, vi lige scorer. Og så er der en, der lige straffer det, og så bum, så vi får en 2-0. Jamen, det kan vi godt lige snakke om, fordi vores normale frisparksskytte her på holdet, Sigurd, han gider jo ikke sparke mere åbenbart. Nej, jeg har tænkt, at jeg gør det kun i slutningen af sæsonen, når det gælder. Så spurgte Jonas, om han ikke skulle tage den. Og sagde, at det gør han kun, hvis han kunne sparke den ind, og det gør han så rimelig godt. Ja. Yeah. Og det var en succes. Så er du fast frisparksskytte nu? Jeg tror, vi lader den ligge der. Det ser vi til. Er der noget, vi kan fremhæve i dag? Michaels gør det glimrende i dag. Og Michael på midtbanen. Ja, også. Og keeper også. Målmand. Og begge keeper. Michael. Begge Michael. Kæmper godt. AB kæmper godt. Ja. Ja. Yeah. Der bliver kæmpet godt, men spil, det bliver næste kamp. Ja, så længe vi vinder. Tillykke på dagen. Tak for det. Mange tak.